3. Jeg vil lige dele det her op i 2 dele. Hvor jeg selvfølgelig, at der kommer lidt mere spænding. Men vi vil jo komme bare roligt, jeg har ikke taleproblemer. Men vi skal lige se, det der 2 drenge bort. Mor og far, de har et værelse. Hende der, hun skal bo som med dem der jo. Vi skal lige spille det der. Jeg er Jylland Bot Academy. Alle er blå. Blå silhuetter. Og jeg vil jo bare gå endnu længere ned. Hvad kan man mere have? Altså, nej, ikke tv. Når jeg mangler make-up på bordet jo. Jeg lover at lave en house-tour, når jeg er færdig. Ellers må I prikke min lillefinger. Sværge på min lillefinger. Så kan man jo lidt nærlagt, så skal de have en stol jo. Det er bare mig, der synes jeg på en måde, det ligner en rutsjebane, der er stol der. Eller så man kan se det på begge måder, det ligner en rutsjebane, og det ligner en stol. Ja. Ratatouille. Ja. Nej, det er stort. Så bliver vi med at flytte det der alien-ting. Jeg har ikke lige så meget styr på alt det der makeup, men jeg er nok ikke den allerstørste makeup bruger i verden. Ja. Eller jeg bruger faktisk ikke makeup. Og hvis I undrer over, hvordan I kommer op hende her, hun går derop, så tager hun fat. Hende hun gør det samme sted, så kan hun tage fat der i den der stang, så kan hun tage sig op. Sådan kan de alle komme op, så undrer I ikke over noget mere. Sikkert. Og så når de ikke ligger nærlagt, så kan de køre stolen derhen til, så kan de bruge det der jo. Nej, de har et spejl jo. Jeg tænkte jo lige, at de skulle have et spejl, men det har de jo på deres make-up-bord jo. Jeg finder så tøj. Og jeg skulle også lige sætte mikroovnen op. Den der kunne godt stå på, så er det lige lidt lys der.
kunne godt rykke den der lidt, så kan man stille en reol der. Køkken. Nej, det der ting. Køkkenting. Jeg prøver alle tingene ind i skab og sådan noget på en anden tidspunkt, fordi ja. Fordi den der så kan lukke op vasken. Lige begyndte den at være stille igen. De tager altid med sådan bumler sådan op og ned. Sådan. Ja, de er kæmpe Alien-fans herhjemme. Så laver sådan en regel i hver rum. I hver rum for oven skal det være Alien. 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 Mini-alien. Aliens. Undtagen resten jo. Jamen, så kan det måske være tallerkener jo. Så kan de jo lige give mad til sådan 1, 2, 3, 4, nej, 2, 4, 6, 12, 13, 14. Så baby-tallerkenerne jo til deres baby. Så det er sådan nogle dem her tallerkener jo. Det er det nok fint baby-tallerkener, tænker jeg. Det der regel med, at der skulle være en el i hver rum, den dropper vi. Kan man ikke spise den, det har altid været nysgerrig på. Nej, det kan man så ikke. Og en kølekasse, det kan jeg godt bruge den som jo. En lille stol der, og så sådan her. Den bliver op. Gør vi så, her vi så, det var vi. Og måske ikke lige tilt. Nej, ikke lige det der. Jeg kommer nok til at følge alle de der ting, men måske er alle de ting skuffer der. Måske er det ikke lige blevet en video, desværre. Ja, det er nok fint, de der kolde ting. Star can be everything. I meet you alone. Meet you alone on the neighbor. Good house, time is near. I sense you have my neighbor. Snæge, jeg lader bare det selv. Og medium. Er det samme svar som den?
prøver det lige frem, så det er noget bedre selv. Og sådan så var for mig nede. Måske skulle han få tilbage her. Men jeg vil sige tak for den her video. Tak for den her video, og det herovre, det bliver en overraskelse. Og babyens, okay, nej, det gør vi. Vi skal også lige lave babyens værelse. Hvis jeg ikke har tak for den her video nu. Jeg går ind, og ja, hvis der er nogen her, der FTF'er. Ja, det er kun spider, de går til brugerne. Ja. Hvis der er nogen grund til spider, så er det bare heldigt for jer. Nu skal vi sgu have en babyseng. Jeg skal også lige filme min om igen. Og alle, ligesom motellet, der optager alle bidder på samme dag jo. Ja jo, det gør jeg jo. Yeah, I need you when I need you. Good has time if need. I stand so if my need. Yeah. Killing me down, Harry, don't give it, Harry, though. Der er mange, der laver rigtig mange lige mærkelige ting på deres værelser. Jeg tror ikke, jeg har sådan noget mærkeligt måske på mit værelse. Men nej. Det er heller ikke mærkeligt at have sådan en Lego-by på et bord. Nej, det er det ikke. Jamen, der måske skal en lille sandkasse. Det skal ikke være sådan. Vi leger bare, at der ikke var alt. Det er nogen måde, det må godt lade som om der ikke var. Har du noget af det blå hjemme på sådan, jeg føler meget sådan. Der er måske en kæmpe jo. Jeg har også haft sådan her. Jeg har også haft, hvis I kender de der fisk, så har jeg også haft det akvarium, der var meningen, der var lavet til det. Ja. Amigos, bananeiros, santos, maneiros. Så det er biler. 1, 2, nu er den tredje henne. 3. Ja. Ja, vi ses, og jeg laver jo stranden, terrassen til en overraskelse. Hej, vi ses!